Kære Ejser von Søv, så er det nu. Flere af vores kammerater har betalt en høj pris. Et eller andet sted er det et karriere. Hej, da vil jeg også gjerne ønske velkommen til kveldens arrangement i Klubb Sør, som er Filmfratørs helårsprojekt. Det ville være skide hammerende ærgerligt at komme hjem uden et ben, for eksempel. Ikke? Men igen, altså, man kan lave masser af ting uden et ben, ikke? Da vil jeg gjerne få lov til at præsentere Lars Skræ og Janus, regissør Janus Metz. Vær så god. Skræ og jeg var 3,5 måneder i Afghanistan sammen med de danske tropper i Helmand og fulgte der en kampgruppe gennem der 6 måneders udstationering. Det var en film, der blev lavet på baggrund af den hvad kan man sige, manglende debat, vi oplevede i Danmark omkring, at vi faktisk er en nation, der er involveret i en krig i Afghanistan. Og en film, der blev lavet for at tale om, hvad krig er, og hvad krig betyder for de soldater, der er en del af det. Altså, vi debatterede ikke krigen i Danmark. Folk gik rundt og forholdt sig til værdien af friværdien på deres hus, men ikke at danske soldater dør i Afghanistan, og at vi er engageret i en meget vanskelig opgave. Det er bare 4 stykker af rettet derovre. Og det er jo vigtigt at være med ude sammen med soldaterne på samme vilkår. Ellers får man heller aldrig samme. Altså, får man ikke en accept af det fra at få soldaternes side, hvis vi gør det fuldstændig samme. Altså, kan man virkelig leve i sådan en lille lukket verden, så det der, du ser i TV-avisen hver dag med tusinder af mennesker, der dør hele tiden, så kan den ikke røre mig, at der dør en pige hernede. Det er vel som instruktøren fra Krigsskolen sa, det er et usminket og realistisk bilde av denne type krig. Når motparten altså er uten uniform og uten synlige våpen før det smeller, så er det meget kort afstand mellem det som kvalificerer til fængsel og det som kvalificerer til medalje. Lad os i respekt minde vores 3 kammerater. Øjensynligt er der nogen, der har ringet hjem og fortalt, at vi har likvideret sårede talibanere. Den filmen vel, det er jo ikke at ha et utenfra-blikk, men et innenfra-blikk. Altså, det er jo den enkelte person. Altså, den humaniserer krigen ved at gjøre menneskene menneskelige, og den viser da hvor dehumaniserende krigen er. Altså, det er ordentlige solbriller som gjør at man ikke har blikkontakt med de mennesker man gjør. Det er å bruke en rekke ritualer på en måte for å stenge de andre ute. Altså, dette er jo krig subjektivt sett. Vi har pligt til at fortsætte ufortøvent, når nationen nu engang har udstukket den politiske linje, som den har. Det jeg skulle ønske meg er jo at vi også kunne få filmen som ser dette fra de afghanske siviles side. Jeg er jo, og har lenge vært, svært kritisk til at dette er et instrument som kan bidra til å sikre Afghanistans fremtid. Og det er jo lett å se seg tilbake i dag og si at det er flere og flere som blir enige med meg i det. Jeg synes, det er virkelig fornemt at sidde her i Norge, og hvor man måske er en lille smule mere distanceret fra soldaterne, fordi det er danske soldater, det er en dansk virkelighed, og opleve så stort et klarsyn, som jeg oplever alle de 3 herrer her i forhold til den film, som vi har lavet. Fordi jeg synes faktisk, at de i tale sætter præcis de ambitioner, der er blevet, hvad kan man sige, filmens udtryk i sidste ende.